Roller, Henning. Hey, Jytte! Så er det uafgjort, hvis Peter vinder. Nødserne. Giv, pas på! Giv! Længere ud med sangen! Ja, som vi siger, så nogle gange handicap. L. Gået fuldstændig overgevind. Mange sure opsød og alt muligt, men faktisk forløbet meget stille og roligt. Vi knaller! Annelie, what do you do? Hallo, du skal ikke... Prøv lige at se, hvad du nu. Kører vi også. Ja, hallo, og velkommen til TV-køkkenet Danmark her. Nu skal du se, hvordan vi skærer gang og fiske på det her. Ja, desværre kun fødder ben her, men altså... Det er en rundfisk. Jeg kan ikke helt. Men altså, nu kan jeg stå ved siden af mit... Jeg har fanget dem. Mit venstre lårbasse her. Og så, Paluca, hvordan... Vi tager den fra her. Hvordan filer vi den her? Her tager vi herfra. Okay, så har du kørt sådan en fiskesam sammen. Og jeg skal simpelthen prøve på at køre kniven udenom. Nej. Det der sker... Det der faktisk er sket her. Det er mørbræt. Det bliver godt,